Jeg har lige fået en mega exciting besked fra Igen-teamet. Jeg elsker Igen.dk, det tror jeg folk ved, hvis man kender min Instagram eller TikTok. Og jeg skal sammen med dem customize en masse små og hyggelige mikroshopper til simmerprisen. Forhåbentlig. Vi håber selvfølgelig, at alle gæsterne vil have dem med til simmerprisen, når de skal have deres små fine kjoler og eller jakkes, eller hvad de skal på. Så og har en lille mikroshopper, som er customized af os. Så vi glæder os rigtig meget, så det her er min proces. Så jeg er lige i gang med at klippe nogle blomster ud her. For noget restekstil, jeg har haft til at lave en overdel. Og så er jeg nu i gang med at håndsy dem fast til en minishopper, for at komme med lidt selv ud. Og ellers er det igen sådan her nogle blomster, og så bliver der noget sløjfe, og så tænker jeg at lige finde ud af, hvad de andre kategorier skulle være. De skulle man nemlig forberede mig til selve eventet, så ja. Så lige nu er det påsyning af nogle fine blomster. Så nu har jeg lige siddet på Pinterest og på House of Shares hjemmeside for at lige finde nogle kjoler og nogle mønstre og nogle forskellige DIY-ting, som jeg kan koble på de mega søde mikroshopper. Så her er mine idéer. Jeg har ikke vendt det her med lurepierne endnu, men tænker, når vi lige har snakket sammen, så finder vi ud af, hvad vi ender med. Men det her er mine idéer i hvert fald. Det her er The Board. Og vi har igen mikroshopperne her. Lysrød, brun, grøn og blå. Jeg har den brune og den blå. Så cute. Jeg har den der og den der i minishopper, men ikke mikro. Så i forhold til nogle af de søde blomsterkjoler, de har, så tænkte jeg på, man kan lave sådan noget med at nogle blomster ind i. Og jeg har tilfældigvis selv nogle blomster herhjemme. Så tænkte man, at de kunne vise lidt, demonstrere lidt-agtigt sådan noget her. Så det blev lidt sådan her lille fin blomster. Det blev alt for meget. Men jeg skal lige snakke med om for meget, de vil have på mig. Så det var sådan en blomsteridé. Og så i forhold til sådan noget her, lidt mere flowy, ruffle, lidt mere sådan, eller måske lidt mere glatte sløjfe nogle. Tænk på, at man kunne kombinere med sådan nogle sløjfer, man kunne lave i forvejen, man kunne lave det hjemme. Jeg kan lave sådan nogle roser, nemlig man kan sætte på rundt om her, eller ovenpå. Så det var sådan lidt den vibe. Og så har vi den her, hvor der er sådan en masse paletter. Der er nogle videoflot rotate og saxpapkjoler inde på den her hjemmeside, så at det kan man også godt kombinere med nogle paletter, sætter rundt på. Igen, det kan være enten indeni, eller på igen logoet, eller faktisk hele vejen rundt om her. Jeg ved bare ikke, hvor behageligt det kommer til at være, når man rører ved den, men man kan godt lige putte lidt paletter på. Så det var sådan set de idéer, så overordnet er det sådan blomster, sløjfe, slør, kind of vibe med ruffles, og så er der paletter. Så i morgen skal jeg hente de søde små mikroshopper, og så må vi se, hvad idéerne bliver. Så nu skal jeg sove, for i morgen skal jeg hjemme fremlægge, eller jeg skal på skolen og fremlægge mit denne projekt, som I kan tjekke på min Instagram. Hey! Så har jeg lige været hos Igen-kontoret og lige hentet en hel masse små mikroshopper, som vi er klar til at customize her i weekenden. Jeg glæder mig sygt meget, så vi er bare i gang med tænkeboksen og lille smule research. Så vi har lavet research, men lidt mere research kan man godt bruge, så ja. Og så fik Ida den geniale idé at lave sådan nogle charm kind of things, ligesom det er jo alle de små accessories trends, der kommer her, så hvor Aerostore også har været en del stor hjælp til det, så ja. Jeg tænker bare, nu vil vi prøve at tage dem her ud, og så se hvad vi kan, så det bliver rigtig spændende. Så nu sidder jeg her på min altan og skal til at sy de her blomster på. Jeg lige se dem her. Jeg ved ikke om det bliver vendt om på skærmen, men så vi kan se, at de her blomster skal lige sys på. Jeg har syet nogle af dem på. Jeg mangler bare lidt i siden og herover. Og så skal jeg lagt de grønne paletter på. Den grønne, og så skal jeg lagt nogle af disse perler som smykbar. Hvor skønne Nikolaj fra Smykbar har forsøgt at sige til, at de kunne låne eller få nogle af deres restperler, som ikke de kan bruge eller sælge
Så det er vi selvfølgelig rigtig glade for fra min side og igen. Så ja, så bliver det rigtig gode perler at arbejde med. Så, og så er der lidt YouTube med Christian og Amanda. Så det er meget hyggeligt. Det er sådan en dansk YouTube. I morgen skal vi også til Simba-pris event, hvor at det også er danske YouTuber og content creator, som bliver fejret. Så det er sådan en god stemning til morgen. Så ja, det var lidt sidde her og hygge mig, og så bare iskaffe, YouTube og igen tasker. Så det var bare en lille update på vloggen, eller hvad man kalder det. Yes. Så blev vi færdige her hos House Share, som står lidt derovre. Og med igen, så jeg har stylet fået nogle produkter med hjem. Det er ikke det her, jeg har fået med hjem, fordi det har jeg i forvejen. Så jeg har min mikroshopper her, som jeg er rigtig glad for. Og så har jeg fået nogle candle bricks, som er deres nye launch. Og så har jeg også valgt den deres poloshirt. Jeg kan lige se billedet ind her, som jeg lige har. Eller jeg trykker, jeg kan gå på Agenda.dk og finde ud af det, så det er i hvert fald det, vi har lavet. Og så tænker jeg bare, at mig og igen skal ud og hygge lidt med de nye tasker, der kommer. Eller, der kommer ikke nye tasker, men vi er vores customized tasker. Så ja, så København smuk og mørk igen. Det er sgu lidt mærkeligt, så i hvert fald på det tidspunkt. Så nu er det bare hjemme og bare hygge og slappe af, fordi i morgen er der selvfølgelig skole igen, og skal bare arbejde, så. Men det kommer jeg ikke til at se, fordi jeg tænker, at vloggen slutter her, men der kommer en lille montage-ish video, så. Og igen, igen. Tak til igen for at give mig lov til det her, og kreativ frihed for at udfolde mig her. Og tak til alle de søde mennesker, der var til eventet. Altså så søde. Og tak for de søde kommentarer, og folk var også så dejlige. Altså, så bye.